Så vi skal prøve at forklare det, den her formel her, som kan virke lidt uoverskuelig. Den her. Så tager jeg det lidt med lysrød. Den her formel her. Godt. Så vi har en eller anden observatør. Nu tager vi bare ham, der står foran. Han har en hastighed på 0 meter per sekund. Vi skal finde ud af i opgaven, også den opgave vi skal lave, hvad er det for en frekvens han så hører, når han står her på perronen, og toget kommer ind, og det hylder i fløjten. Toget, det kører, og det kalder vi, det er vores lydkilde, for det her lyden sidder fast. Det kører 34 meter per sekund. I opgaven skal I regne om fra meter per sekund til kilometer i timen. Og i det her eksempel, så er lydkildens frekvens, den er altså 100 Hz. Godt. Så delta V, i vores formel her, det er forskellen i hastigheden mellem lydkilde, altså vores tog, og vores observatør, altså manden, der står på perronen. Og forskellen i deres hastighed har jeg regnet ud her, ikke også? Så det er 34 meter per sekund minus 0 meter per sekund, som er 34 meter per sekund. Hvis nu observatøren var gået mod toget, så havde de presset endnu mere, så havde frekvensen blevet højere, var han gået væk fra toget, så den blev mindre, ikke også? Så derfor skal man tage højde for begge deres hastigheder. I jeres opgave, der vil der også stå en observatør på en perron, så der vil hastigheden også være 0 meter per sekund. Kun toget, der flytter sig. Godt. Delta F i formlen, det er altså forskellen i frekvens fra lydkilden, altså toget, og frekvensen, som observatøren opfatter. Delta F er altså ikke den frekvens, som observatøren han hører, men det er forskellen i togets og observatørens frekvens. Så jeg prøvede at regne det ud hernede, ikke også? Eller give en formel for det. Så delta F, forskellen i frekvens for lydkilden og den frekvens, som observatøren opfatter, det er altså lige med frekvensen, som observatøren opfatter, minus frekvensen for lydkilden, ikke også? Og det vi faktisk skal regne ud i A'eren, det er observatørens frekvens, altså det han hører, og det er faktisk ændringen i frekvensen plus frekvensen for lydkilden, ikke også? Det kommer vi til. Så det var delta F. Så har vi V-lyd, den er lidt mere simpel, det er lydens hastighed, og den er konstant. Den er de her 340 meter per sekund. Og F-lydkilde, det er så lydkildens frekvens. I det her tilfælde fra en togfløjte, og den er 100 Hz. Godt. Lad os prøve at regne det ud. Husk igen, omregning, hvis I skal regne fra meter i sekund til kilometer i timen, alt efter hvad opgaven siger. Så vi starter med at finde forskellen i den frekvens, som observatøren, eller forskellen mellem frekvensen af lydkilden og observatøren, så kan vi regne observatørens, den frekvens han hører bagefter. Så forskellen i frekvens er altså forskellen i hastighed mellem tog og observatør, ham på perronen, og den er i det her tilfælde 34 meter per sekund, fordi han står stille på perronen, og toget bevæger sig 34 meter per sekund hen imod ham. Så er den positiv, når noget bevæger sig hen imod hinanden. Så har vi lydens hastighed, den er bare de her 440 meter per sekund, og frekvensen af lydkilden, den der kommer fra toget, er 100 Hz. Det kan I se herinde. Jeg lægger det også op på jeres OneNote, det her, så kan I følge med, hvis det er der. Så ja, hvis jeg indsætter tal 34 meter per sekund, over 340 meter per sekund, som er lydens hastighed, gange med 100 Hz, så får jeg, at det giver 0,1, og der kan I se enheden rode med hinanden, meter per sekund delt med meter per sekund. Så 0,1 gange de her 100 Hz, og det giver 10 Hz. Så der er så en forskel på 10 Hz i det, der bliver udsendt fra toget, og det, som observatøren han hører. Så for at regne ud, hvad observatøren han hører, så siger man forskellen i frekvens plus frekvensen af den lydkilde, vi har. Og det er de her 10 Hz plus de her 100 Hz, så vi får 110 Hz. Her kan man så lige dobbelttjekke sig selv, så om det giver nogen mening, det her resultat.
Så 110 Hz, det er det han hører, ham der står på perronen. Hvis vi kigger på ham, der står på perronen, og ser toget, det kommer hen imod ham, så kan man se, at fordi toget kommer hen imod ham, så bliver bølgelængden kortere, og frekvensen må altså blive højere. Så alt andet lige må observatøren høre en frekvens, der er højere end selve lydkilden. Og det gør han også, fordi 110 det er højere end 100. Så vi har regnet rigtigt. I kan jo overveje, hvad er frekvensen så for ham, der står bag ved toget? Der kører toget væk fra, så her i det her tilfælde vil hastigheden være negativ. Så kan I prøve at regne ud, hvorfor en frekvens han hører. Det må jo alt andet lige give under 100 Hz også, fordi her bliver bølgelængden længere. Det har jeg også skrevet lidt om. Godt. Udover det, at de skal finde frekvensen for det, observatøren hører på perronen, så skal I også finde en hastighed for en ny hastighed for toget, fordi den bremser jo for at standse på perronen, og så sker der noget med frekvensen. Og formlen for den nye hastighed for toget, det vil så være delta V, igen min observatør står stille. Så delta V er lige med hastigheden af toget. Så hvis jeg omskriver den her, så får jeg, det kan jeg jo selv prøve at se om I kan, jeg kan pause videoen, ellers så kommer den her. Det vil være delta F, altså forskellen i det, observatøren og lydkilden, frekvensen der, delt med frekvensen for lydkilden, gange med hastigheden af lyd. Det er de her 340 meter per sekund. Vi prøver at regne den. Godt, god arbejdslyst.